Jeg hedder Birgitte Nordtvig, og jeg har skrevet den her bog, der hedder Tag konfrontationen. Og grunden til, at jeg har skrevet den, det er fordi, at når jeg er rundt som organisationskonsulent rundt i forskellige organisationer, så kan jeg se, at dem, der for alvor lykkes, det er dem, der har mod til at tage konfrontationerne i deres arbejde. Og med konfrontationer, der kan man jo godt nogle gange tænke, at det lyder sådan meget voldsomt. Det lyder næsten krigerisk, fordi det er tit der, hvor vi hører ordet konfrontation. Forskellen på konflikter og konfrontationer, det er, at konflikter, det er det, vi sådan ligesom ser som ting, der spirer op. Konfrontationer, det er det, der ligger nedenunder konflikten. Ofte bruger vi jo tiden på arbejdet på at tale om, hvordan er det, at vi skal arbejde hjemme, og hvordan skal vi ikke arbejde hjemme osv. Men det er faktisk ikke det interessante. Det, der er det interessante at tale om, det er konfrontationen, der ligger under, nemlig, hvad er det for et arbejdsliv, vi skal have sammen? Hvad betyder fællesskabet, når det er, man går på arbejde her hos os? Og det er en konfrontation, det er at tale om det underliggende rodnet, kan man sige, som er vigtigt for måden, vi går på arbejde på. Grunden til, at mange ikke tager konfrontationerne og bare plukker i de der små konflikter, det er fordi, at vi sådan helt instinktivt ikke bryder os om at være upopulære. Vi har lyst til at håndtere det, der nu er problematisk, og så betyder det noget for os, hvor vi bagefter siger, ej, hvor var det dejligt, vi fik talt om det her. Nu er vi gode venner igen. Og med konfrontationer, som jo er rodnettet, det kræver nogle gange noget mere. Det kræver at kunne holde ud og stå i den der usikkerhed og at stå i situationen, hvor vi er uenige om nogle ting. Og det kan nogle gange være vanskeligt. Og det er i hvert fald vanskeligt, når vi ikke er så vant til det. Heldigvis er det jo også en muskel, en konfrontationsmuskel, som man kan arbejde med, og man kan dyrke, og man kan gøre stærkere. Der, hvor man starter, når man sådan skal begynde at arbejde med konfrontationsmusklen og skal begynde at arbejde med konfrontationer, det er, at man skal tænke på, hvorfor er det her et problem? Altså, gider jeg overhovedet gøre det her? Hvad er det, det her det handler om? For eksempel, hvis vi taler om hjemmearbejde, eller hvis vi taler om arbejde i storrumskontor, måden at dele opgaver imellem os, måden, som min chef stiller krav til mig, eller jeg stiller krav til de medarbejdere, jeg har med at gøre. Hvorfor er det, jeg vil gøre det? Hvad er det, det løser? Når jeg har fokus på det, så skal jeg også gøre mig en anden øvelse, som egentlig også er sådan lidt en intern øvelse, og som handler om, hvem er jeg som menneske? Altså, hvad er det, jeg gerne vil stå for? Grunden til, det er vigtigt at have øje for sine værdier, altså sine professionelle værdier, det er fordi, at når vi tager konfrontationer, og vi ikke har øje for vores værdier, så kan vi have rigtig meget opmærksomhed på, hvordan bliver det her modtaget. Er folk enige med mig? Kan de godt se ideen med det? Får jeg anerkendelse for det, jeg gør? Og så har vi meget det der ydre perspektiv. Og min erfaring er, at konfrontationer bliver ikke nødvendigvis modtaget med klapsalver og huden til at starte med, fordi det er jo en irritation. Der er nogen, der bliver peget på, som nogen, der måske skal arbejde på en anden måde. Og i sådan en situation, som, hvor vi arbejder, hvor vi er presset, og hvor vi, det handler om at skabe hurtige resultater, så er konfrontationer noget, der i første omgang kan opleves som en afbrydelse, og som noget, der er irriterende, og som stopper den der gode, det gode flow, vi er gang i. Men når vi tager konfrontationerne, så er det, at vi har mulighed for hurtigere at komme til resultaterne, fordi vi har ligesom håndteret rodnettet. Og derfor er det altså vigtigt at have øje for sine værdier, fordi når man så er i den der mellemperiode, hvor man venter på, at det endelige gode resultat skal komme, så kan man skille til sine værdier, og så kan man finde ud af, at den måde, jeg håndterer det her på, understøtter det, jeg gerne vil stå for, om det nu er modig, om det er ambitiøs, om det er dygtig, eller hvad søren ved jeg.